Danske Akupunktørers årlige seminar er vigtigt for mig at komme til, fordi det er der, jeg netværker med mine kollegaer. Foreningen har nogle krav til efteruddannelse, for at vi kan bibeholde vores RAB-registrering. Og det kan man opnå ved at deltage på Danske Akupunktørers seminar. Hvert år på Danske Akupunktørers seminar har de også et førstehjælpskursus, genopfriskning. Og det benytter jeg mig af hver tredje år. Det er altid at man kan slå 2 fluer med et smæk. De gange, hvor jeg har haft behov for at kommunikere med foreningen, har jeg egentlig følt, at det har været nemt at komme til den person, man egentlig skulle snakke med. Det kan man blandt andet nemt finde ud af inde på vores hjemmeside. Og jeg er blevet henvist til det rette, når jeg havde behov for det. Jeg kan kun anbefale andre akupunktører at blive medlem af Danske Akupunktører.